Vil I synge lidt, inden jeg slukker og lukker, eller hvad? Michael har fortalt mig, at jeg skal lukke nu. Og det er sådan, at inden jeg kommer fra, inden den lille natklub, hold nu pænt for helvede. Den lille natklub inde i København, hvor jeg arbejder normalt. Jeg tager efter det overfra. Jeg plejer at lukke med den her, så vi kommer. Don't you know, talking about it